Hvor vil de så have, jeg skal stå på hovedet? Stå på hovedet? Det skal du ikke. Tak, pengesmelodien. Den kender de godt, ikke sandt? Ja. Noget er... Øjeblik, vi skal lige have orkestret med. Ja. Og så mikrofonen. Sådan, ja. Ja. Noget er... Øjeblik, skal jeg sige det? Noget er rigtigt, andet er forkert. Noget gør stolt, og andet gør genert. Noget giver ros. Nå, det skal være det nede. Så det er fris. Det er noget pjat naturligvis. Man har da lov at have sin egen tossede kulør. Der er ingen, der dør, så vidt jeg ved er at være skør. Skal lige finde teksten, den er nok gået herhen. Lad os finde nogen om, hvad jeg må. Det der. Min dag skal ikke males grå. Noget er kunst og er banalt. Noget er klogt, og noget er slet og galt. Hold da op. Se dog stop, før du pludselig får en prop. Man har da lov at have sit eget lille glade refræn. Ja, omfand. Så siger vi glade refræn. Men hvorfor søren skulle man gå rundt og synge fin symfoni, når det er det lette, man kan lide? La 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 la. Hvordan gik det, sig mig, der overhovedet, hvad de ikke kan? Ja, jeg kan ikke stå på hovedet. Bevendt at sætte dem ned, så kommer jeg med champagne og øsers.